Hvorfor hang der en korsfæstet nisse deroppe på høloftet på den gamle gård på Vestsjælland? Som at hvert barn kan se, bærer den korsfæstede mand på Jellingestenen en nissehue og ikke en krans af torne. Her ses det gamle Åby kors fra 1100-tallet. Dengang udstyrede præsteskabet manden med en kongekrone. Ingen ordentlig vikinge ville tilbyde en fattig, død, gudsjammerlig taber. Vikingeguder, de skulle være nogen, der duede til noget. Hvorfor dansede 7 elverpiger omkring den unge, ensomme mand derude i skoven for længe siden? Og hvordan gik det til, at hans elverpiger forsvandt i disen dernede i Lille Åmose, netop som hanen galede? Og forresten, hvorfor tørrer de stadig edderkoppespind derude ved Lille Åmose? Alt det og mere til får du svar på i Den korsfæstede nisse, en utrolig historie inspireret af gode, gamle danske folkesagn.